Kunne du tænke dig at bo lige ud til skov og eng i et stort hus med masser af plads? Så vil vi godt præsentere Spurvevej 16 i Vester Nebel. Her er nemlig et hus til familien, som drømmer om at bo i en moderne og energivenlig villa, beliggende i et godt lokalsamfund i Vester Nebel. Med nem adgang til både Kolding og Vejle. Huset er opført i 2011 og har en lækker dobbelt carport oven i købet med gulvvarme og direkte adgang til huset. Huset har 4 gode værelser, som alle er nemme at indrette. Huset er bygget i forskudte plan, som sætter sit helt eget præg i huset. Man har valgt at lave 2 store badeværelser, som begge er lavet i flotte materialer. I soveværelset er der lavet walk-in closet, hvor der er plads til sko. Mange sko. Køkkenet er lavet flot og stilrent og giver god plads til store armbevægelser. Og i forlængelse af køkkenet finder man stuen med en hyggelig indbygget pejs. I forlængelse af stuen kan du også gå direkte ud på den store altan, hvor du kan nyde den smukkeste udsigt. En lille ekstra ting er et hyggeligt vinrum, som selvfølgelig også kan bruges til noget andet. Er du blevet fristet? Så vil vi gerne vise denne lækre bolig frem på hele 211 kvadratmeter og med hele 80 kvadratmeter kælder, samt 60 kvadratmeter carport. Kontakt Home i Kolding.